den trækasse, jeg har bygget, ikke er stærk nok, har jeg bygget en jernramme til at sætte den på. Men man kan selvfølgelig bare bygge den af noget stærkere træ. Men jeg har så lavet sådan en jernramme til at sætte den på. Vi bruger så hvidt fedt som glidemiddel hernede på. Fordi det suger ikke op i træet. Forhjulene, de er jo lidt. De er lidt specielt, fordi de skal kunne dreje alle veje. De skal kunne dreje den vej der. Og så skal de kunne dreje den vej der, når man kører rundt i en kurve. Det behøves bagenden ikke. Hjulene. Det er jo bare ganske almindelige skaterhjul. Store til at køre på skinnerne. Og så små til at styre vognen. Det er der selvfølgelig på alle hele vejen rundt. Og så under den, hvis man nu vil lave loop, så skal der også være et hjul her, men jeg laver ikke loop. Så det er ikke nødvendigt med et loop, det her, det er bare en ekstra sikkerhedsforanstaltning. Det er ikke noget, man behøver, altså, men for en sikkerheds skyld. Så har jeg selv demonteret den der. Her kan man se, at jeg har gjort sådan, at hjulene kan justeres, så de kan blive bredere og smallere. Jeg har lavet den vogn, fordi jeg synes, det var sjovt, men man kan jo faktisk bare nøjes med sådan en kasse, som den, jeg har her. Den har jeg brugt her i vinters til at sætte bagefter havetraktoren. Så kunne børnene sætte i den. Det er jo en slags kane. Så sådan en balje, det er bare en ganske almindelig balje, den kan man jo sætte på en for eksempel en sæbekassebil. Når balen skal samles, så gør vi det, at vi tager sådan et rør her, klipper det over. Det er selvfølgelig noget større end det her, det er bare lige for at vise det. Og så sætter vi herinde i, sådan der, og så her den anden her. Og så sætter vi selvfølgelig skruer her i også, til at holde det. Og man kan også lime det, men man kan så meget. Her vil jeg så lige vise, hvordan man samler rørene ude på banen. Sætter man skruer i der, og skruer i der. Og som regel så passer det jo så med, at der skal være en svælle her, og måske en svælle, og en svælle der, eller midt i her. Så nemt det gør os. Nu er det her små elektrikerrør. Men det er bare lige for at vise, at når man nu skal bukke rørene ude på banen, så skal man tage lidt af gangen. Og man må gerne lave det over flere dage. Og hvis der man er for hurtig, og man javrer, så sker der det her. Bånd, så knækker røret. Så det skal gå stille og roligt. Jeg vil da lige prøve at lave sådan en sæbekassevogn, som vi kan sætte på rutsjebanen. Lige på mod den her. Det er 80. Så er på 90. 90. 18,5. Det er så 9 om chat. Prøv at
til forhjulene. Og et hul til baghjulene. Nu det her er jo kun en prototype. Det er altså ikke en, man skal sætte børn ud på rutsjebanen i. Jeg tager lige et mål af afstanden på toppen af skinnerne. Og den er 49. Da vores landsleder, Überstormführer Mette Fupp, har valgt at ødelægge vores land og lukke alt ned, kan jeg jo desværre ikke købe nogle nye hjul til den her sæbekassevogn her. Så jeg må lige selv prøve at eksperimentere med at lave nogle. Ja, hvad var det nu vi enige om, at afstanden på skinner, det var 49, og så skal vi toppen her, 49, der. Det her jo været en lille smule mere nøjagtigt, end hvis det var en sæbekassebil. Så lige inden jeg sætter den fast, så skulle der gerne være 49 derfra og dertil.
Det er det samme også. Jamen, så kan det jo ikke være bedre. Nu vil jeg lige prøve at tage dem op til skinnerne og se, om de passer på hjulene. Det ser ud som om, de passer fint. Jeg vil godt lige gå ned og lave vognen færdig. Og jeg kan stadig ikke få, jeg kan ikke få hjul, så hvis I kan forestille jer, at det her kommer på her, så skal der se et hjul her, som skal køre derind. Men jeg kan ikke skaffe de hjul der, så jeg skulle have siddet herinde og kørt på hjul her. Altså skinnen er her. Og så skal I så forestille jer, at den her, den kommer til at sidde her, så skal der sidde hjul her. Det stykke der. Så det må vi lige se bort fra. I må forestille jer, at det her, det er et hjul. Nu vil jeg lige prøve at sætte sæbekassen her på baljen og så se om den virker. Ja. Det er lidt sgu spændende at se om den virker. Fint nok. Som I kunne se, så virker den. Så er det altså kun fantasien, der sætter grænser. Så kommer den til at stå herude til højt. Slut for det. Det er ikke rundt her.